Hej, jeg hedder Henrik Lindskov, og jeg vil gerne demonstrere forskellen på barrierepapir og copypapir. Til at lave forsøget har jeg noget køkkenrulle, jeg har en lille kop kaffe, jeg har noget te, jeg har noget olie. Og nu vil jeg først starte med kaffen. I put coffee on the paper and then I let it stand 5 seconds and then I take the kitchen roll and then I remove the coffee, and you can see there's nothing happened with this. Then I take the copypaper and I do exactly the same. And here you can see clearly that it have gone through the copy paper. Efter kaffeforsøget vil jeg gøre nøjagtigt det samme med te, så jeg tager en smule te og hælder på mit barrierepapir, som i øvrigt er 32 gram per centimeter, og det har en vandgennemtrængning på 1. Nu lader vi den lige stå de der 5 sekunder, og så tager jeg køkkenrullen, og som I kan se, så er der overhovedet ikke blevet nogen mærker på papiret eller nogen gennemtrængning. Hvis jeg tager det her, så kan I se, at der er også en tydelig gennemtrængning her af teen. Vil jeg tage og gøre det samme forsøg med olie, og jeg laver igen et mærke på papiret her med olien, og det gør jeg også her. Og så tager jeg min køkkenrulle, venter 5 sekunder cirka, men det er nu ikke så nødvendigt, for det kommer ret hurtigt effekten. Og som vi kan se her, så er der overhovedet ikke sket nogen gennemtrængning, heller ikke hernede under. Så tager jeg køkkenrullen igen og tager kopipapiret, og som vi kan se, så er det fuldstændig trængt igennem, og det har olie hernede. Sådan. Det er forskellen på barrierepapir og almindelig kopipapir.